OB skal vinde Superligaen, lyder det i den nye slagsang, der udkom i dag. Og der er smil i Odense efter 4. sejr i træk, sæsonens 11. på hjemmebane, der nu kan kaldes Fionia-fortet. Jeg er mest tilfreds med de 3 point, men så samtidig må jeg sige, altså jeg synes også, at vi spiller faktisk en rigtig god kamp. OB's sejr grundlagt efter bare 68 sekunder. Aggressivt pres fra starten. Læg mærke til her. 7 OB'er med fremme. Absalons absolute drømmehug. 68 sekunder altså. 1-0 til hjemmeholdet. Han sparker bolden i kassen op mod Stiften-tribunen og alle hjemmeholdets fans. Ja, det kan man godt holde ud at se flere gange. Jeg kan huske, at bolden rammer lige jorden en gang, og så i den springer op, der rammer jeg den direkte på bristen. Og ja, jeg kunne vel ikke ramme meget bedre, men så er jeg på den skud. Efter 68 sekunder, det er jo en fantastisk start. Det er en fantastisk start, ja. Man siger, at kampen bliver afgjort efter 68 sekunder. Ja, det er jo tæt på. Men man må jo sige, at vi blev rystet i starten af kampen. Ja, for OB sad på alt i starten. 6 hjørnespark på 12 minutter. Og her dæmper Noré. Men Dennis Kagara hætter væk på stregen. Og han og FC Nordsjælland skulle få mere hovedpine senere. 23 minutter før Nordsjællands havde overhovedet et forsøg. Det er Jonathan Richter, der når frem. Men Arrigo Nysko, der ellers havde en stille dag, klarer. Også Junior, den tidligere OB'er, der var tilbage, var ikke farlig i dag, blev udskiftet i anden halvleg. Og netop anden halvleg, her er en situation, der kunne have fået afgørende betydning. Søren Christensen dribler ind i feltet. Læg mærke til her. Chris Sørensen kommer lidt på mellemhold, og der kæmpe straffespark, men Emil Laursen siger nej. Det er en fejldom af Emil Laursen. Ja, det føler jeg. Det er duelspil, og der er mange omkring bolden, om jeg lige rammer ham. Det kan jeg ikke stå her, det skal jeg se på TV, før jeg kan få det. Emil Laursen vil ikke kommentere den situation, men altså ikke dømt. Fortsat 1-0 til OB. Og så var det OB-show i anden halvleg. Endnu en dødbold, den var der mange af. Endnu en gang forvirring i Nordsjællands straffesparkfelt, og endnu en gang et mål. Peter Jutaka, 2-0 til OB. Flot vendt rundt der. Og sikkert scoret. Ja, så glemmer man næsten, at Baye Tibifal ikke længere er i OB. Og så kan Lars Olsen og Viggo Jensen stille og roligt sætte sig ned og se til. Der bliver nemlig scoret endnu en gang fra OB. Hans Henrik Andreasen, en høj bold, og Peter Jutaka ved fjerneste stolpe. Han er bare 177 cm høj. Alligevel scorer han på hovedstød. Og så kan der danses i Odense. It was a good feeling. Yeah, but I must admit, it's also from the help of my teammates, FC Nordsjælland kunne have fået et straffe, måske også et i denne her situation, men 3-0 var et retvisende billede af kampen. Altså, jeg synes ikke, man kan pille ved OB's sejr i dag. De vil være det bedste hold. Og FC Nordsjælland sluttede med bare 10 mand. Dennis Kagara får her sit første gule kort, og 5 minutter senere det andet. Rødt kort 11 minutter før tid. I bagud 3-0. Der mangler 11 minutter. Er det ikke lidt dumt at få et rødt kort der? Jamen altså, det var overhovedet ikke noget frustrationsfrispark, jeg laver på nogen måde. Som sagt, jeg går ikke efter manden. Jeg går efter bolden, og derfor så synes jeg også, at det er lidt ærgerligt, at jeg får mit andet gule kort. Men sådan er det. OB kunne også have vundet 4-0, men Hans Henrik Andreasens mål her i tillægstiden bliver annulleret. Offside. Altså 3-0 til OB. De nu 11 point foran Midtjylland på vej til at sikre den 3. plads, der giver adgang til UEFA Cup. Så vi kan se her, offsiden i orden. Det samme var OB's sejr 3-0 over Nordsjælland. Ej, set over 90 minutter er det ikke en god kamp fra vores side, og OB fik kampen til at forløbe, som de gerne ville have den til at forløbe. Det fungerer i hvert fald, og det var vel et eller andet sted en stille og rolig dag på motor, kan man sige. Jeg synes, vi havde godt styr på det allerede fra starten af, og fortjener vi vinder. Først og fremmest handler det om for os at bevare den her 3. plads. Så når vi vores målsætning, som hedder, at vi skal spille Europa Cup efter sommerferien. Hvad vi så kan komme tæt på sølv- og guldmedaljer, det ser vi hen ad vejen.